Goddag og velkommen til Herlufsholm Kostskole. Mit navn er Niels Hannibal Erfurt Hjort, og jeg går i 1. G. Som en del af medieprojektet har min klasse og jeg valgt at lave på indslag om skolen, og da skolen netop er meget traditionsrig, vil det følgende indslag handle om dette. Klokken er 7:45, og eleverne på Herlufsholm Kostskole er så småt ved at ankomme og gøre klar til undervisning. Good morning, everyone! Good morning, Justin. Nu er det nok ikke alle steder, dagen starter med at stå bag stolen og sige godmorgen til lærerne. Men på Herlufsholm Kostskole værner man om kulturen og de gamle værdier. Det er simpelthen grundlaget for det hele. Altså, hvis man har gået her på stedet, så skal man kunne komme i alle samfundslag bagefter. Man får en god uddannelse, hvad overhovedet værd, hvis du ikke kan tale med de mennesker, du skal ud og være sammen med. Værdierne er vedligeholdt, men mange ting på skolen er i dag ændret gevaldigt. I gamle dage, der havde præfekterne virkelig noget at skulle have sagt. De kunne straffe eleverne, og det gik ud på, for eksempel, at man havde et pædersystem. Et pædersystem vil sige, at hvis lille Karl han løb ud på gangen, hvor han ikke måtte løbe, så stak præfekten hovedet og sagde, ved dig, du har en pæder, laver din lille seddel, skrev Karl på, op i syltetøjsglas. Og når så den her perfekt skulle have en cola op på tanken og ikke gad gå derop selv, så tog han lige ned i syltetøjsglas og sagde, Karl, du skal på tanken. Og uanset hvad Karl lavede, af lektier eller af noget som helst, så havde Karl bare været skurret til tøj på og gå op på tanken efter den her. Nogle traditioner er bevaret og fylder stadig. Herop har vi så også ret mange gamle bøger. For eksempel til en som den her, som er blevet støvet. Der står cirka 12.000 bøger heroppe. Det nuværende middagsbord er med til at skabe det store fællesskab mellem eleverne. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt at sidde sammen med sine venner og snakke, og så er maden god. I dag spiser alle elever mad til middagsbord, men sådan har det ikke altid været. Da jeg gik her i starten af 90'erne, der var det sådan, at dagligerne ikke spiste mad. De havde madpakker og spiste for sig derovre, og det var jo ikke godt for integrationen. Mange elever ser frem til at gå i 3. G, da mange af traditionerne er til fordel for dem. Man bliver set lidt op til, når man går med bøgerne, og man går med de hvide bukser. Altså, det er jo sådan en ting, som alle kan glæde sig til. Der er ingen tvivl om, at man som elev på Herlufsholm Kostskole værner om sine traditioner. En af de vigtigste traditioner på skolen er uniformen. Uniformen er et væsentligt skridt på at blive en rigtig herlufianer, og det er derfor, det er også blandt de sværeste ting at give slip på, når man engang forlader skolen. Uniformen går langt tilbage. Kigger du i en gammel herlufianers skab, vil du kunne være sikker på at finde en mørkeblå blæser med skolens våbenskjold eller et blå og gråstribet slips. Det står i skolehåndbogen, hvad man skal have på, så hvis man er i tvivl, kan man altid slå op, men det er egentlig ret simpelt. Som førsteårselev på kostskolen skal man lige vende sig til uniformens faste rammer. Det er ikke så slemt at gå med uniform, som jeg først havde forventet. Jeg havde troet, at jeg skulle have slips på hver dag, men det skal man ikke. Og der er faktisk ret frie linjer. Man skal bare have de rigtige farver på, og så skal man bare have skoleskjorten på, og det er til at overkomme. Når en uniform bliver til flere, kan det komme til at se noget hektisk ud. Grundskoleeleverne er her på vej efter en formiddagsbolle. Frans Brokken Uschak har gået på Herlufsholm siden 6. klasse. Han har båret skjoldet med de tre muslinger i snart 5 år. Han er en af dem, der holder meget af uniformen. Det er en del af min identitet, og det er sådan at gå på Herluf og sådan noget, og det får en til at føle sig lidt speciel. At eleverne ser præsentabelt ud, bliver lagt stor vægt på at sove lærerne. Det er en rigtig vigtig del af det, vi betragter her på stedet som dannelse. At man oplever, at man er en del af en større sammenhæng. At der er noget, der er vigtigere, end man selv er. 3.G er noget helt specielt på Herlufsholm. Ikke nok med det sidste år af ens gymnasietid, har man også flere privilegier som 3.G'er. En af dem er 3.G'ernes uniform. Det er jo det hvide. Vi piger, vi har lange hvide nederdel. Og vi kan også gå i hvide bukser, og drenge har også de hvide bukser. Og så har vi jo vores bør, og pigerne har stråhattene. Og det er bare, der er noget specielt ved det, fordi man har set frem til det i mange år. Og så har uniformen et sidste trick i ærmet. Det er den eneste skjorte, jeg kender, som man ikke behøver at stryge. En ting er uniformen, et andet er sproget. Siden skolens grundlæggelse i 1565 har eleverne udviklet deres helt eget sprog. Det såkaldte herlufianersprog. Et sprog, som den dag i dag også bliver benyttet i hverdagen. Jo, kom on, efter en lag. Nej, men efter en lag skal jeg stå i caféen. Nå, vi skal stå. Vi skal stå. Kan du ikke bare... Vi kan gøre det i mausen. Blæver, lag,
Prime, mause og stallen er blandt nogle af de mest normale ord fra det halvvianske sprog. Prime, det er en fritime. Val er der, hvor man laver lektier. Laver en blækaflevering. Men hvordan er sproget egentlig opstået? Og hvilken betydning har det for eleverne på Herlufsholm? Grunden til, at det overhovedet opstår, det er, at man på en kostskole, hvor der kun er kostelever, og ikke som i dag, hvor man både er kostelever og dagelever, har et behov for at skabe nogle fælles identiteter. Sproget bliver ikke kun brugt til samtaler mellem eleverne, men også mellem lærer og elev. Ja, Mathilde. Hvornår skal børnene afleveres? Det er til på lørdag, og den skal afleveres umiddelbart efter mausen. Og selv i elevernes fritid bliver sproget også brugt. Der er lige nogle små ting, jeg stadig ikke kan finde ud af, sådan noget med salt og peber. Frederik Wyllik går nu i 3.G og har boet på kostskolen siden 8. klasse. Men også han har været førsteårselev, der lige skulle lære sproget. Vi fik selvfølgelig håndbogen, hvor der er en ordliste for alle de, kan man sige, halvvianske ord, der bliver anvendt hernede. Men egentlig fik jeg langt det meste igennem dialog med andre, fordi at lynhurtigt, når det bliver brugt i hverdagssammenhæng, og man ikke lige umiddelbart er klar over, hvad det betyder, så husker man det jo bare hurtigt. Det er måske ikke så særlig svært at lære det, fordi det består jo af, at man tager den første stavelse og den sidste led i ord, og så sætter man det sammen. Så får man sådan nogle ord som spladsen, for eksempel svorspladsen. Herlovianer forlader skolen, ligesom nogle ord også forlader det herlovianske sprog. Men med nye herlovianer kommer også nye ord, og ordlisten udvikler sig stadig år for år. På Herlufsholm Kostskole har nogle tredjegere en helt speciel funktion. De er nemlig udvalgt til at være såkaldte præfekter. Som præfekter har de både rollen til at være en trøstende skulder, men samtidig en opdragende ven. Frederikke Tetzlaff går i 3.G på Herlufsholm Skole. Sammen med Veronica Frølund Damgaard bor de begge på Birgitte Gøjegården. En gård, der huser piger i gymnasiealderen. For at komme videre til næste punkt. Ja. Men udover hverdagens mange gøremål, har Veronica og Frederikke også et ekstra ansvar. Ja, det bedste ved at være præfekt er, at man kommer tættere på eleverne. Man er en ekstra hjælp til sovesalslærerne. De er præfekter og skal både håndhæve skolens reglement, men samtidig fungerer som storesøskende for de yngre elever, når hjemveen krasser. Man er der for dem, og de ved, at de altid kan komme til præfekterne. Rigtig meget i starten, der er vi der for at sørge for, at folk kommer godt ind og ligesom lærer reglerne på skolen. Og er der sådan til at trøste, hvis man har hjemmeved? Jeg tjekker, om alle eleverne er tilbage efter skoledagen og holder ro på gangene og sørger for, at alle eleverne de får lavet deres lektier. Men livet som præfekt er ikke altid en dans på roser. Man har jo altid været den, der blev rettet på. Og som 18-årig kan præfektskabet være udfordrende. Du skal lige op og skifte flænde. Ja, det skal. Lige pludselig at skulle være den, der retter på folk. Og skulle rette på nogen, som man godt kender, og man er gode venner med. Det var lidt grænseoverskridende i starten. Der er nogle gange, hvor det er, at man står i dilemmaer, eller står og er lidt i tvivl om, hvordan man skal agere i en situation. Men det er bare en del af det at være perfekt. Som elev på Herlufsholm Skole er Anastasia Løvgren også glad for præfekterne. Men til tider kan det være svært at skulle overholde alle regler. I begyndelsen af skoleåret synes jeg, det var meget irriterende at blive rettet på, fordi man kommer hjemmefra og ikke helt er vant til at blive rettet på. Men Anastasia er ikke i tvivl. Selvom præfekterne engang imellem er lidt irriterende, så er det i sidste ende en del af, at jeg har det perfekt her på Herlufsholm. Herinde bag døren bor en sovesalslærer. For mens præfekterne har en rolle som en slags søskende for de kostelever, der bor på denne gård for eksempel, har sovesalslæreren rollen som en slags forældre for kosteleverne. Her er Jakob og Lotte Normand. De bor på Vuen. Vuen er en sovesal på Herlufsholm. Jakob Normand blev sovesalslærer i 1992, men hans historie går længere tilbage. Min far var jo så dels sovesalslærer og latin, oldtidskundskab, religion og idrætslærer. Og senere blev min mor sygeplejerske over på SUS, sygehuset, skolens sygehus. Da Jakob Normand selv blev sovesalslærer, flytter han ind med sin kone og deres tre børn. Det her billede giver et godt indtryk af, hvordan det er, vi bor. Vi har så lejlighed nede i den ende her, i to etager, og eleverne bor så hernede. Jeg plejer gerne at sige, når folk spørger, jamen, bor I sammen med eleverne? Ja, vi bor næsten sammen med eleverne, fordi det er sådan, at når vi åbner vores soveværelsesdør, så kigger vi faktisk lige ind til der, hvor eleverne sover. Min fornemmeste opgave som sovesalslærer, det er at sørge for, at I har det godt. Altså, eleverne har det godt. 6:15 om morgenen starter musikken inde på mit kontor, og så
så står eleverne op. Så går jeg til morgenbordet og sikrer jo, at alle er kommet til morgenbordet. Så skal de til fritidsaktiviteter, og det er jo også en del af det at sikre, at alle kommer til deres fritidsaktiviteter. Så er der aftenbord, og så er der den lidt mere stramme lektietid fra klokken 6:30 til 8, hvor hele skolen læser lektier. Der er det jo, ja, og der går jeg normalt rundt til dem alle sammen hver dag og lige ser, om der er nogen, der har brug for hjælp. Jakob og Lotte er det tætteste, man kommer på forældre her på Halmsholm. Godt nok er Jakob og Lotte ikke mine forældre, men de er mine herlerforældre. Og det er godt at vide, at du har nogen, du kan stole på. Altså, vi ved jo godt, at vi ikke er deres forældre, men den rolle, vi har på sovesalen, eller ja, over for eleverne, det er ligesom at være forældre. Jeg taler jo med dem sådan hver dag. Det er dejligt at have nogen, man kan tale om hvad som helst med. Og det sker jo en gang imellem, der er nogen, der er ked af det. Der kan være forskellige grunde til, at man er ked af det. Man kan være ked af det, fordi man har hjemve. Ja. Nogle gange har jeg oplevet, at de kommer, og så kommer de ind hos mig, for eksempel. Det kan sagtens være, mens jeg står og laver aftensmad. Så må de komme ind og sidde på køkkenbordet og få en så saftevand, og så snakker vi lidt om, hvordan det er at være her. Når man er så tæt på sine elever i flere år, kan det være hårdt at tage afsked, når eleverne forlader Halvorsholm. Jeg synes altid, det er lidt svært. Ja. Men det er nok, fordi det er mig, der lidt er, kan man sige, moren, eller hvad man nu skal sige, ikke? Altså, jeg synes altid, det er lidt svært, det der med at sige farvel til nogen, som jeg ved, at de kommer bare ikke tilbage og får en hverdag her mere sammen med os. Her er Vuen så. Et hjem med to forældre, der tager sig af deres 18 børn. Det er blot et af de nye sovesale i det mikrosamfund, som vi kalder Herlufsfonden. Nu har vi set meget til skolens gamle traditioner og miljø, men skolen har også nye tiltag. Som for eksempel den internationale gymnasielle uddannelse, som skolen tilbyder, den såkaldte IB-linje. Her i IB-klassen på Halvsholm Kostskole foregår undervisning på engelsk. IB-klassen, også kaldt International Baccalaureate, er et internationalt uddannelsessystem, som Halvsholm har tilbudt siden midten af 90'erne. Dette uddannelsessystem giver mulighed for elever fra hele verden til at tage en uddannelse i Danmark. Eleverne kommer fra Australia, Kuwait, Kenya, Sri Lanka, England. Claus Esebius Jacobsen, rektor på Halvsholm Kostskole, var med til at indføre den såkaldte IB-linje. I takt med indførsel af den internationale linje, voksede skolen, da antallet af internationale elever steg. Rent faktisk, da jeg kom i 1993, der var der ikke nogen 6. klasse. Der var faktisk heller ikke nogen 7. klasse. Og årsagen til det, det var, at de mennesker, der bor i udlandet, danskere, altså ikke sendte eleverne til Danmark for at få en dansk uddannelse. Selvom den internationale linje blev så populær, ændrede det ikke skolens danske værdier. Vi skulle fastholde, at Halvsholm er en dansk skole, hvor man kan tage en dansk studentereksamen eller en international studentereksamen, men det er dansk. Vera Guadalupe Hesselholdt fra Colombia er elev på Halvsholm Kostskole og går i IB. Hun er en af de få, der både har oplevet det danske skolesystem og IB-systemet. My first year here, I actually went to the, I was in the Danish system for a year, and then I moved into the international system. Og forskellen er til at finde. The IB system is a bit harder academically. Vera har familie fra flere dele af verden. Hendes far har rødder i Danmark og Frankrig, og hendes mor kommer fra Colombia. Hola, papa. Selvom hun er så langt væk hjemmefra, så formår hun stadig at opretholde kontakten til forældrene. I've been at this school for 4 years, and it used to be harder when I was younger, but I'm kind of used to it now, and it's good that I have my sister here, so it's not that hard. Vera og hendes søster valgte begge to IB-linjen, da det har deres fordele. The advantages about IB here is that I can both experience the Danish culture and study IB because I want to study abroad. IB-linjen er blevet en væsentlig del af Halvsholm Kostskole, og selvom de fleste elever fra den internationale linje kommer langvejs fra, så trives de. Nu har I set Halvsholm Kostskole fra elevernes perspektiv, og som I kan se, er det en skole ud over det sædvanlige. Det er blandt andet det, der gør, at jeg er så glad for at gå her.